Skal du ikke have mig, mand? Slåskamp, så slås vi. Kom så, så slås vi. Så er det nu. Sammen. Det er den mandiel her, og velkommen tilbage til endnu et super fedt afsnit. The Sims 4, okay, baby, sidste gang, der flyttede den mandiel og Kamkine sammen, vi havde Simba og Ariel med, og vi flyttede ind i det her hus. En ting, som jeg måske godt kunne tænke mig, det var, hvis vi kunne rykke dem til en anden by, fordi jeg synes, den her by er lidt kedelig. Der er ikke så mange damer, vi kan imponere at sætte ud til. I hvert fald kom Kina stod og bakke på en dame sidste gang over en park, og han nåede aldrig derhen, så var hun væk. Altså. Så vi er nødt til at finde et sted hen, hvor vi rigtig kan finde nogle damer at bage på. Tag deres penge. Det kan også være nogle mænd, vi bager på. I don't know. I don't care. Det er ligegyldigt. Vi skal have nogle penge. Folk har sagt til mig, at vi kan bruge snydekoder, men jeg er altid lidt mere til den. Og gør det ved den vej, at vi prøver at se, om vi kan score nogle mennesker, og så tage deres penge, og så kan vi få et endnu federe hus. Det ville være rigtig nice, hvis vi gør det sådan. Lad os prøve at se her. Jeg skal lige rykke lidt rundt på min bord her, så jeg bedre kan se. Sådan der. Yes, det kører. Det, jeg godt kunne tænke mig, det var måske, at vi flyttede nogen, ikke? Smid husholdningen på gaden. Håndter husholdningen. Få husholdningen til at flytte ud. Vi vil gerne flytte. Husholdningens nuværende bolig, ja. Økonomi, gifler. Vi vil gerne flytte ud, ja. Flytter med gifler. Det lyder bare helt vildt tosset. Så vil vi gerne flytte til Willow Creek, for eksempel. Er det her, der er bedre? Der er mange mennesker her. Prøv at se. Ja, det er et meget større sted. Jeg tror også, det er den store by af dem. Lad os prøve at se her. Så kan vi flytte ind. Kan vi flytte ind det første gangs hjem? Ved du hvad? Så lad os flytte ind her. Kan vi ikke flytte ind her? Resterende midler. Selv møbler. Sådan der. Møbleret. Godt. Så flytter vi ind der. Jamen, det er det, vi skal, mand. Så flytter vi ind her. Det bliver skide godt. Så bor vi her nu. Lad os prøve at se, om der er nogle damer til Kamkine. Kamkine, han elsker damer. Det skal have nogle damer til ham. Strømlignet singlehus. Ja. Okay, kattene er gamer det hele. Skal vi lige sørge for, at vi har de her ting, vi havde før til kattene? Lad os lige gøre det. Sådan der, jeg har lige fået lavet, vi har den her fine en, og vi har nogle kattebakker og madskål og sådan videre. Jeg tænker, at vi måske lige... Okay, jeg er utilpas. Hvorfor er jeg utilpas? Jeg er ret træt. Okay. Jeg kunne godt træt fra lavt energi. Okay. Og der er folk, der har sagt, at jeg er stadig... Eller selv, jeg er forkert. Det er helt rigtigt. Jeg er stadig forkert, kan jeg se. Vi fylder madskålen her. Vi skal også lige fylde den her. Fedt, mander. Okay, vi bor lige ud til en flod, ser det ud til. Okay. Min mand, han går i seng. Det vi skal koncentrere os om nu, det er, at vi simpelthen skal have noget arbejde. Det havde vi jo sidst. Nå, vi har stadig, okay, vi har stadig vores arbejde her. Jeg er ikke sikker på, at vi rent faktisk går ned ad den rigtige sti for at blive sådan, hvad skal man sige, YouTuber, der nogen, der sagde, at jeg skulle købe en udvidelsespark for at blive det. Det må vi se på. Skal vi lige se, om vi kan købe en lille computer eller sådan noget, som vi kan bruge her? Lad os se, hvis vi nu køber under elektronik her. Elektronik. Og så må der være noget computerværk her. Kan vi købe en digitale ark? Et transportabelt elektronisk apparat, der giver dig adgang til masser af underholdning. Digitale ark minder dig om de dage, hvor kommunikation krævede mejsel og sten. Okay, jeg tænker nu mere på sådan en bærbar computer eller sådan noget måske. Nå, her er en alien PC. Okay, så bliver vi bare nødt til at stille den på bordet her. Vi har ikke så meget andet at gøre godt med. Sådan der, det er sådan, vi gør lige her til at starte med. Så må vi ud og lave nogle damer. Eller vi må ud og score nogle mennesker, så vi kan få nogle ting. Lad os prøve at se her. Han skal... Hvad er det? Spil computerspil. Du skal spille computerspil. Spil boksekassen. Kom nu og spil boksekassen, kom Gien. Det har jeg altid sagt. Jeg har altid sagt til dig, du skal spille boksekassen. Så spil du boksekassen. Ja, du skal lave dit hjemmearbejde. Hvad sker der, mand? Katte, nu må I sgu lige... Prøv at høre. Vi skal have en katte. Ej, hvorfor går du fuldstændig amok på det mad der? Prøv at se. Ej, hun går fuldstændig amok. Og Simba over... Er det teaser? Jeg ved det ikke. Simba går amok på den der. Okay. Hvad står der her? Kæledyrsfobi. Der er ingen kæledyr, der er 100% frygtløse. Heller ikke Simba. Alle kæledyr har en eller anden ting, som de er bange for. Så hold øje med dem for at finde ud af, hvad det er. Okay. Hvad er Simba? Skal vi prøve at se? Vent på kælder, vi venter ikke det på kælder. Hallo, kom Kien, spil nu det der boksekassen. Det skal vi lige prøve at se, hvad det er, han rent faktisk ser, spiller.
Det er da ikke boksekassen. Du spiller Tetris. Tetris med firkanter. Ja, det er fint. Hvis det gør dig bedre til dit arbejde, så er det fint. Okay. Jeg tror, Ejl gerne vil have noget kærlighed nu. Lad os prøve at se her. Vi skal have... tal med. Sådan der. Kom, Keen. Så taler du lige lidt med Ejl, så kan du tale med Simba bagefter. Lad os prøve at se her. Lovpris, sådan der. Er du færdig med det der computergøjt, kom, Keen? Hallo, kom, Keen. Du er færdig med at spille Counter-Strike nu. Så går der over til katten og siger hej. Sådan der. Løft op. Og så kan du tale med den. Hallo, nu skal I ikke tage... Hvad gjorde jeg med den derovre? Nej, hvad gjorde jeg med kattebakken? Hallo? Åh nej, hvad har jeg gjort med kattebakken? Hallo, hvad... er den herinde nu? Lad os prøve at se her. Vis alle. Seriøst. Kom, Keen, hvad gjorde du med kattebakken? Du... Har du puttet kattebakken i lommen? Åh nej, har du puttet katte... Du har den her. Spino. placer i verden. Jeg vil gerne have, at du placerer den, tak. Du skal ikke placere den der! Inventarliste. Kom, Keen, nu går du satanimme herhen. Gå herover, og så placerer du den. Jesus Christ. Gå og lege med Simba her. Har hun gaver med til os? Velkomstkomité. Det er skide godt, da vi er på arbejde. Det er perfekt timing, I kommer, venner. Der er sådan en dame der. Ej, det er virkelig... Jeg kan godt lide, de kommer for at sige goddag, når man er på arbejde, ikke? Hvorfor er jeg så sur? Og jeg er træt. Utilpas hele tiden. Træt. Er hele tiden træt. Min mand er hele tiden træt. Okay, jeg er ikke snart færdig med arbejde. What? Los Elias er blevet forfremmet til kvalitetsmester. Kvalitetstester. Tjener jo mere end... kom, Keen nu. Nå, han har fået forfremmelsen til at starte med. Okay. Fair nok. Okay, kom, Keen. Let's go. Der løber en der, så efter hende, kom, Keen. Herop. Gå derhen. Kom så. Løb for satan da. Så sig da goddag, mand. Gå derhen. Der kommer en anden løber. Kom, nej, kom her. Sig hej til hende her. Herhen. Kald hen. Kom, Keen. Kom nu. Kom, Keen. Hold nu op. Kom, Keen. Se nu, hun væk. Hvor blev hun af? Kom, Keen. Find hende. Så må du ind igennem nogle buske og lede efter en hund. Kom, Keen. Du skal træne noget mere. Kommer der en der? Det er en mand, kom, Keen. Hallo. Så må du sige hej til hende. Værsgo, sig goddag. Fedt, mand. Ikke? Og så siger vi, dybt følt kompliment. Sådan der. Det er lige det, du vil, ikke? Har du penge? Elisa, har du penge? Har du penge? Løft humør. Gå nu væk med dig. Det er Kompkin, der står og bærer på hende her. Jeg er fisk af med dig. Det er Kompkins dame, det her. Hallo. Snak begejstret om katte. Ved vi, om hun er til katte? Flere valg. Lad os prøve at se. Spørg, om I skal hænge ud. Vi vil gerne lære hende at kende, sådan der. Det er måske lige offensivt nok at spørge, om hun med ind og se. Hold da op, så træner hun lige. Det er da vildt. Lad os prøve at se her. Romantik. Kan vi flørte med hende? What? Nej, hvordan kunne du sige nej? Helt seriøst. Romantik. Stille våde spørgsmål. Ej, vil du være? Det er simpelthen scorebemærkning. Kom så. Kom, Keen. Ja, det prøver vi lige igen med en anden dame. Hun var tydeligvis ikke. Hun kan tydeligvis ikke lige en ordentlig mand. Det er helt 100. Kom, Keen, vil du være? Gå lige i seng. Den tror jeg lige, du sover lige. Den brænder ud der. Det er, ja. Ja. Det er nok en god idé. Jeg kan ikke finde telefon. Så det der sker, jeg købte en robotstøvsuger i stedet for. Jeg tænkte, det var godt nok. Jeg tænkte, så kunne den der gøre rent i hvert fald. Lad os prøve at se her. Omdøb højteknologisk støvsugerrobot. Vi kalder den, lad os kalde den Carsten, ikke? Tænker vi, så gør Carsten rent på os, ikke? Start rengøring. Ja, prøv at så må du stå bagefter. What? Er det bacon og æg, der er der? Fedt, mand. Stor fan. Sådan der. Nu prøver vi lige at chatte lidt på nettet her. Det kan være, at vi møder nogle nye mennesker, som vi kan invitere hjem til en fest eller sådan noget. Sådan der. Ja, det er sindssygt fedt, det der. Jeg lugter, men jeg siger, okay, så går du i bad. Altså, skal man virkelig fortælle dig alting? Du kan da sagtens, du kan da godt gå i bad, altså. Hey, kom, Keen, sådan der, så er du ud her. Hende her skal vi lige sige hej til. Kom her. Kom, Keen, så nu. Prøv her, så nu vi rykker. Kom, Keen, det er nu. Derhen, kom så. Skal sige hej til hende her.
Venlig præsentation. Kom så. Ej, kom nu. Hallo. Så nu. Så er det nu. Nu rykker vi, Komkin. Sådan der, Komkin. Så er det nu, vi rykker. Så hende vil du gerne snakke med hende her. Lad os prøve at se her. Lær at kende. Sådan der. Okay, så går hun lige forbi der. Når vi er lige i gang med at lære hende at kende. Lad os prøve at se her. Lad os prøve at se. Vi skal nogle flere valg. Sjov. Lav en parodi. Er du Komkin? Du skal da ikke begynde at træne, mand. Okay, det vi gør er nu, vi skriver til hende, vi skriver en mail til hende. Kom her, lad os prøve at se. Det er sådan, man gør nu, om der er skriv. Vi vil gerne socialisere flere valg. Socialisere, så chatter vi med... Nå, så chatter vi bare med folk, ikke? Jeg vil gerne snakke med... Chat med... Ja, det er Ulla. Sådan der, chat med Ulla. Vi vil gerne chatte lidt med Ulla, ikke? Oh, fuck. Ja, det er godt. Han har lugtet lidt på bordet. Det er okay. Sådan der. Du chatter med Ulla. Det er sindssygt godt, mand. Du skal bare lære Ulla at kende. Kan du invitere Ulla over, eller hvad? Spørg om hun vil rydde op, eller sådan noget, måske. For os. Hallo, Ejl. Ejl spiser kagen. Okay. Åh, nej. Hvad sker der nu? Utilpas. Tissetrækning. Men så går du ud og tis. Så går du ud og tis, mand. Sådan, Komkin. Han er ren til Ulla for at spørge, om hun har lyst til at hænge ud. Ulla sover. Klokken er også... Klokken er 20:06 om morgenen. Åh, nej, Komkin. Det var ikke det bedste. Ja, drik noget kaffe. Det er der brug for, tror jeg. Sådan der. Sådan der. Så må lige. Sådan der. Så ja, ham der væk, ikke? Vi ses, mand. Sådan der, mand. Komkin. In action. Oh, baby. Okay, hvad kan vi gøre her? Løft humør. Spørgsmål. Kender vi hende godt nok til, at han kan begynde at lægge lidt an på hende, måske? Flere valg. Lad os prøve at se. Romantik. Okay, vi spørger hende, om hun er single. Lad os spørge hende om det. Det er vi nødt til at vide. Komkin, så træner du for hende, eller hvad? Var hun gift, eller hvad? Hun er gift med Rasmus. Prøv at høre, Rasmus er ingenting. Komkin, den tager du. Prøv at høre, flørt. Dammit, Komkin. Fortæl om usikkerhed, sådan der. Det var godt. Saved. Okay. Skurbemærkning. Selvironisk vildighed. Nej, det går rigtig dårligt med Ulla. Det kan godt være, vi er nødt til at lægge an på manden i stedet for Rasmus. Det kan være, han er the way to go her. Snak begejstret om katte. Kom så. Prøv at høre her. Antyd, at moren er en lama. What? Hvorfor skulle du gøre det? Spørg, hvordan hendes dag går. Kom nu, spørg. Gå nu væk, Elisa. Prøv at høre. Vi er i gang med at lægge an på hende her. Lær at kende. Vi lærer hende at kende. Og så skal vi se. Fortæl om usikkerhed. Sådan her. Det kunne hun godt lide. Hun godt lide, at vi er usikre. Okay. Inden længe, så er det her Ulla gifler. Spørg, om vi skal hænge ud. Har du lyst til at hænge ud? Komkin skal ikke på arbejde i dag. Okay, jeg kan godt hænge lidt ud. Fedt, mand. Sådan der. Så laver vi flere valg. Vi vil være sjov. Sjov. Vi laver en... Sådan der. Hvorfor? Nå, hun mener at have mad, eller hvad? Komkin. Så er lige, du lige nødt til at tage noget kaffe. Så er det in the game. Rasmus, han skal ud. Rasmus, han er no match for Mr. Keen. Se, hun elsker allerede Simba. It meant to be. Selvironisk vittighed. Kom, Keen. Sådan der. Du skal fortælle Ulla en vittighed. Hvorfor blev hun? Hallo? Det er jo ikke så godt, det der. Sjov. Lav en parodi. Kom så, kom, Keen. Det går ikke, det der. Kom, Keen, gå nu! Ellers så bliver Elia nødt til at komme ind i action og bage på hende. Siger det bare. Lad os prøve at se her. Vil du snakke om det seneste spil? Tror jeg gerne, du vil, ikke? Det vil jeg helt gerne. Der lugter jo ikke herovre. Slap nu af, mand. Der lugter ikke. Okay, Komkin. Så er det all in. Romantik. Giv kompliment for udseende. Kom så. Læg an på hende. Du skal ikke bare arbejde. Jesus Christ, mand. Ulla, hvorfor er du så besværlig? Er der en anden dame, vi kan lægge an på? Prøv at se, Ulla er mega besværlig.
Så det var ikke lige det bedste udfald af sådan en date med Ulla. Ulla er gift, og vi har, jeg tror måske, vi har brændt nogle broer. Vi er nok nødt til at gribe det lidt anderledes an. Skal vi sætte Los Elias i... skal vi prøve at se, om vi kan få ham tilbage på nogen? Ej, så banker vi lige på døren. Er nogen hjemme, eller hvad? Ej, der er en der. Okay, hende der kender vi lidt. Lad os prøve at se her. Så bruger vi lige toilettet. Det er okay. Vi har banket på, så må vi sgu gerne gå ind og bruge toilettet. Det er helt fint. Så kan vi lige gå ind og sige sjov præsentation. Ja, ja, det må vi gerne. Hvor gammel er hun? Hun er ung voksen. Er vi ikke også ung voksen? Det tror jeg, vi er. Lad os prøve at se her. Dybfølt kompliment. Åh, nice. Okay. Skal vi prøve flere valg? Så Elias, er det nu? Kan du score hende her? Var hun afvisende, eller hvad? Flere valg. Romantik. Stille våge spørgsmål. Ah, det var... Det er en dårlig dag for Elias, så kom Kinos. Det kører ikke lige frem for os, vil jeg sige. Start med at tage et bad i nogle andres hus. Det er slet ikke mærkeligt. Prøv her, så kan du... Okay, prøv her. Selvironisk vildhed, det vil hun elske. Sådan, hvorfor har du make-up på, når du skal sove? Skal du til fest, eller hvad? Hvem fanden går sådan der? Hun hader mig. Hader hun mig, eller hvad? Hvorfor hader du mig? Skal du ikke hade mig, mand? Slåskamp, så slås vi. Kom så, så slås vi. Så er det nu. Ja, sådan der. Og så kysser du den bagefter, ikke? Romantik. Kvik scorebemærkning. Sådan der, så lægger du den på hende, ikke? Elsker hun, mand. Hun elsker det. Sådan der. Og så giver vi lige en kompliment. Det vil hun også elske, ikke? Gå lige ud. Gå ud på toilettet til hende, Elias. Elias, så er det ud på toilettet til hende. Okay. En dårlig dag for Kom King og Alien Gaming. Det der med damerne skal vi nok arbejde lidt mere på. Hvem er han? Det er mand, der er derinde, ikke? Jo. Okay. Ja, godt lige. Vi har nået et nyt niveau for ballade her. Fedt, mand. Kan vi sove her? Lad os lige prøve at se. Må vi sove her, eller hvad? Ja, så ud med dig. Det er mig, der sover her nu. Sådan her. Oh my god, mand. Sådan der, lad os prøve at se her. Snak om lokale fiskehurter. Det vil hun da elske, ved hun, ikke? Jeg ved ikke helt, hvor godt det kører for Los Elias Gaming i dag. Det kunne være bedre, ikke? Så tager Elias på natklub og laver nogle damer. 100p. Det skal nok gå godt. Det kan jeg. Sådan her. Så vi kan score ham her. Okay. Hey, Lisa. Det er hende her, som Kom Kine ikke var helt super ven med. Der er også en med kopperhat. Vi snakker med kopperhatten. Elisa var ikke så dans med Bella. Dans med en, Elias. Dans. Oh, baby. Så danser vi, mand. Okay. Forslå skør plan. Okay, det kører for Elias med Bella her. Fortæl en utrolig historie. Hun elsker det. Hun elsker det. Flere valg. Kan vi handlinger? Kan vi danse? Lad os prøve at se. Jeg vil gerne danse. Spørg til påstået graviditet. What? Er hun gravid, eller hvad? Der må være... Kan vi ikke flørte med hende? Det må man gerne lide på natklub, så er det okay. Kunne hun lide det? Tror hun kunne lide det, mand? Hvor er hun henne? Lad os lige prøve at se, hvordan det går med hende. Morgen. Vi har mødt en masse. Det er Bella her, ikke? Nå, okay. Vis musklerne for Bella. Kom nu. Hun elsker mine muskler, mand. Spørg om karriere. Så spørger vi lige Bella om hendes karriere. Elias, du danser rigtig godt. Det er slet ikke det. Får vi overhovedet noget? Sker der overhovedet noget her? Hallo, kom igen. Nej, hallo, Elias. Kom nu. Gå herover. Sådan her. Dans med Bella. Kom nu. Kom nu ind i kampen, Elias. Jesus Christ, man. Prøv her. Spørg til, hvordan dagen går. Så må du snakke lidt med hende, ikke? Ja, du gør det godt, mand. Sådan der. Og se, Bella. Ja, lidt point. Okay, flere valg. Romantik. Flørt med hende.
Okay. Flørter med ham her. Flørt. Han elsker det garanteret. Og han kunne heller ikke lide. Men da, så spiser du hjem i seng med dig, mand. Vi tager på natklub med Kom Kig næste gang. Hjem. Så er det hjem. Okay, jeg er taget hjem, men jeg har taget alle damerne med. Så er der en chance for, at Kom Kig måske kan score nogen af dem. Så kan jeg gå i seng eller i bad, eller hvad nu min mand trækker til. Sådan der. Kom Kig. Okay, jeg er sulten, og jeg mangler sjov. Prøv at se. Kom Kig. Alien har taget alle damerne med. Så jeg synes bare, du skal give en gas. Sådan der, mand. Okay. Så flere valg. Venlig. Vi gerne være venlig. Vi siger lærer at kende. Okay. Ja, du er også meget fint. Skal vi også... Sjov præsentation til dig også. Sådan der, ja. Kom Kina, Clea. Der er nok... Åh, du er også pæn. Sådan der. Der er nok kærlighed til jer alle sammen. Sådan her. Fedt, mand. Hvem er jeg har flest penge? Hvem har flest penge? Okay, lad os prøve at se her. Du ser også rigtig fin ud. Romantik. Hvad hvis jeg flørter med dig? Kan du lide det, eller hvad? Nå, jeg kigger til computeren i stedet, for det er umiddelbart ikke noget godt tegn, vil jeg sige. Jeg skal have det sjovt. Var det ikke sjovt bag på dem der, Kom Kien? Så må du sgu da lige komme ind i kampen, mand. Okay, hvad med hende her? Lad os prøve at se her. Spørg om karriere. Det kunne hun godt lide. Så er den, Kom Kien. Så er du home safe. Så flørter vi lige. Ja, så gør vildt begejstret, så snak. Hvor svært kan det være, man? Er der ikke en snydekode, hvor man kan score damer, eller hvad? Vi er bare helt dårligt til det i den her. Okay, vi redder den. Vi redder den. Intet problem, romantik. Inventør på date. Nej, hold nu op. Ej, hold nu op med at være så sur. Du må sgu da, kan man give mig da gerne sige, at du er en flot pige, altså. Det kan da ikke. Det kan da ikke være sådan. Hold nu op. Giv et kompliment for udseende. Kom, Kien, sig, hun ser godt ud igen. Sig, det var hun vild med. Hun var vild med, at få at vide, at hun så godt ud, ikke? Okay, Elias, din tur. Elias, det er din tur. Sådan her. Elias er sulten. Sådan her. Hold op med at sove, så må du snakke med hende her, ikke? Hold op. Lær at kende. Så er den der. God dag med dig. Ja, ham den anden, han er Kom Kien der fuldstændig. Giv et kompliment for udseende. Det kan du lide det? Må jeg sige det til... Man må ikke sige noget til dem. Må jeg ikke sige noget? Hold op. Hvorfor må jeg ikke sige noget? Sådan der. Natklub. Hvem er det? Det er Lisa, vi har her. Hvorfor går du derover? Hvorfor laver du armbøjninger? Du skal skrive damer. Der er Nancy herover. Sig hej til Nancy. Det er et kompliment til Nancy. Goddag, Nancy. Hvad så? Skal vi danse, eller hvad? Dans med Nancy. Sådan der. Gæft, det er godt, mand. Sindssygt godt. Hvordan er vi på Nancy lige nu? Lad os prøve at se Nancy. Vi har en lille smule med hende her. Løft humør. Fortæl en flørtende vittighed. Okay, alle havde min vittighed, ser det ud til. Hader alle. Alle hader mig. Okay. Det kører ikke godt. Nej, okay. Skal vi give en falsk selvtillid? Det gør vi bare. Intet problem. lav skøre øjne. Er det noget, hun kunne lide? Jeg er legesyg. Hvad hvis... kom nu, flørt med hende. Elias skal på toilettet. Vi flørter med hende bagefter. Okay, vi spørger hende lige, om hun er single. Fik vi gjort det egentlig? Nå, hun er gift med Jeffrey, okay. Okay, det ser ud som om Jeffrey, han er helt vild med os. Han elsker os. Det er Nancy's mand. Skal vi lige prøve, hvor er han henne? Vi lige snakke med ham, eller hvad? Jeffrey er i nærheden. Hvor er Jeffrey? Det er Jeffrey, ja, okay. Jeffrey, sådan her. Lad os prøve at se her. Løft humør. Så lægger vi sgu da bare ind på Jeffrey. Har du... Jeffrey, hallo? Jeffrey, kom her. Jeffrey, vi lægger ind på Jeffrey. Kom her. Flere værd. Romantik. Tilstår tiltrækning. Prøv at høre, Jeffrey. Jeg er helt vild med dig. Vi gør det foran din kone. Det er det bedste tidspunkt nogensinde. Nej, det kunne han ikke lide, okay? Vi giver det sgu bare et forsøg mere. Kom lige mange for udseende. Du ser skide godt ud, Jeffrey. Sæt med flot. Det var måske heller ikke det bedste at gøre det foran.
henne? Okay. Hvis vi ikke kan score på biblioteket, så er noget galt. Prøv her, bibliotekar. Jeg skal bruge nogle bøger om gifler. Nu snakker vi lidt om nogle katte her. Det må du også kunne lide, ikke? Tror jeg også, du kan, ikke? Så prøver vi lige at løfte dit humør. Du er lidt kedsommelig. Så vi giver lige lidt sjov her. Så prøver vi lige med... Lad os prøve at se. Spørg til påstået graviditet. Det er vi jo glad for. Er han gravid, eller hvad? Det var hun ikke. Okay, så viser vi hendes muskler i stedet for. Åh, det kan hun godt lide, mand. Okay, fortæl nu tro. Står der utrolig historie? Sådan der, mand. Hun elsker mig. Sådan der. Så foreslår vi en skør plan. Er hun vild med det, eller hvad? Christina Iversen, er du vild med det, eller hvad? Tror du, er vild med det? Okay. Okay, Elias. Prøv at give en kram. Giv hende en krammer. Må vi give hende en krammer? Okay. Åh, oh, yeah, baby. Sådan der. Åh, oh, det kunne hun godt lide, hva'? Hoftebump. Kan vi lave sådan en? Kom så. Hoftebump. Åh, oh, baby. Hun er vild med Elias. Snak begejstret om interesse. Det gør vi så. Okay. Er det nu, vi scorer bibliotekaren? Jeg tror, vi scorer bibliotekaren nu. Opmuntrende tale. Okay. Jeg er træt og sulten. Det er lige meget. Gå nu væk. Jeg er i gang med at score bibliotekaren. Okay. Lad os prøve at se. Hvad kan vi gøre med hende? Lad os prøve at se. Romantik. Lad os starte med at spørge hende. Lad os starte med en omfavn. Hvis vi kan få lov til det, så er vi langt. Åh, oh, baby. Sådan der, mand. Det kører for os. Hoftebump, ja. Og så bagefter, så spørger vi lige om single-status. Lad os prøve at se. Spørg om single-status. Lad os se. Hun er single. Hun er så klar på at få Elias med på date. Det er 100 valg. Første kys. Kan vi få det første kys? Yes! Woohoo! Fedt, mander. Okay. Sådan der. Vi fik det første kys. Vi er oppe at køre. Sådan her. Jeg skal på toilettet nu. Sådan der. Det var så godt, det kys var. Elias skal på toilettet. Er der luk? Kom, Keen. Kunne du ikke lige rydde om? Kom, Keen. Jeg har faktisk lige et date med hjem her. Så rydder du lige op, ikke? Sådan der. Sådan en stærk god champ. Sådan der. Du er sad med en gutter, mand. Fik du ikke lave noget mad, eller hvad? Sådan der. Så er der så videre. Spis noget mad, champ. Du skal ikke i seng nu. Tag en portion. Sådan der. Så bliver der spist noget mad. Fedt, mand. Det vi så lige gør. Lad os prøve at se. Stil et våde spørgsmål. Vil du gerne flirte lidt med hende? Det må vi gerne. Nu har vi spist mad. Ej, du spiser også mad. Okay, dejligt. Christina er blevet gode venner med os Elias. Fedt, mand. Sådan der. Så er vi på biblioteket. Og hun er på arbejde. Oh, baby. Skal vi lige gå over og se flere valg? Flirt. Så kan vi godt lige omfavne hende. Kom så, Elias. Kom så. Så er det der. Så er det nu. Åh, oh, baby. Det er lige, som vi kan lide det, hva'? Lad os prøve at spørge til karriere. Hun er bibliotekar, men det har vi sådan ikke fået på plads. Åh, oh, kysser hun også lige der. Fedt, mand. Og tag allerede billede sammen. Sådan, flere valg. Romantik. Kys. Åh, baby, mand. Sådan der. Åh, det kører fast, mand. Sexet positur. Åh, oh, hun elsker Elias. Hun er vild med Elias. Sådan der. Spørg mig at blive kæreste. Okay, nu kommer den. Åh, oh, vi er blevet kæreste med hende. Sådan der. Åh, oh, baby, det kører. Så tager vi på arbejde. Baby. Jeg tror, det er passende sted at stoppe det her afsnit. Lars Elias fik en kæreste. Se med næste gang, hvis du kunne tænke dig at se, om Elias kan score damen og få pengene. Så kom Kina og Elias kan få computere, som de kan lave YouTube for. Der er en mening med galskæben. Fejlrapport. Hvad er det? Hvad står der? Håndterer vi lige den her, inden vi runder helt af. Lars Elias har lige opdateret en del. Og lige opdaget, at en del af softwaren er fyldt med fejl. Han kan enten tage sig sammen og selv indrapportere dem andet, eller prøve at overtale en til at tage sig af det. Okay, vi indrapporterer dem alle. Sådan der.
Godt. Anyways, venner, hvis I kunne tænke jer at se mere af det her, så husk at smide et kæmpe like. Kommentar min vej, så bliver jeg super glad. Anyways, venner, vi ses. Hej, hej.